Der er mange måder, man kan opleve Nationalpark Mols Bjerge på. Man kan vandre, man kan tage sin mountainbike med. Man kan sågar komme med en almindelig cykel. Nu der er kommet cykelstier over det meste af Nationalparken. Man kan tage ned til kysten, man kan fiske, man kan svømme, man kan dykke. Man kan tage rundt på nogle af alle de ture, der bliver tilbudt. Og så kan man jo vælge, som nogle af os andre gør, og tage en løbetur herude. Og jeg har jo selv startet med at løbe herude, da jeg begyndte min løbekarriere. Siden har jeg introduceret det for mine elever nede på Helgenæs Naturefterskole. Og i forlængelse af det, så har jeg sammen med min kollega Lasse fået den idé, at vi tænkte, at Nationalpark Mols Bjerge kunne ligesom være scenen til et ultraløb over 2 dage. En tirsdag morgen klokken 8:30, 2 minutter inden jeg skulle ind og undervise 9. klasse i fysik, der kom Thomas. Vi skal lave Vinter Ultra Mols Bjerge. Ja, fint Thomas, det gør vi. Jeg havde fysik i hovedet på det tidspunkt og skulle ind og undervise på efterskolen, og så kørte det jo. Og så gik der 3 dage, jeg havde lige glemt lidt om det, fordi vi ikke lige var på arbejde i samme dag. Så sagde han, Lasse, vi har 20 hold nu. Okay, jamen så må vi jo hellere få det lavet. Og det man kan sige, der hurtigt går op for os, det er jo, at vi er nødt til at involvere rigtig mange i det her, fordi Mols Bjerge er jo egentlig mere end bare en stor nationalpark. Det er også en hel masse private personer. Så vi tager fat i lokale lodsejere, vi tager fat i Nationalparken, Syddjurs Kommune, alle de instanser, der er. Og lige pludselig kan man se, at området det bakker op om det. Området det vil gerne sådan et ultraløb. Altså Nationalpark Mols Bjerge har jo alt, hvad der skal til af områder. Altså vi har alt slags skov, vi har de forskellige slags kuperede terrænger, vi har havet, vi har kysten, vi har stranden. Vi har alt det, der skal til, for at man kan sige, at man kan kombinere områder, der gør løb på lidt højere plan optimalt. Starten gik jo lørdag kl. 12, og det var en spænding for Thomas og jeg som løbsarrangør. Vi har aldrig lavet sådan et løb her før, så både det klappede alt, som det skulle gøre, og var alle vores hjælpere på sat på de rigtige poster, hvor de skulle ordne deres opgaver. Men starten gik fuldstændig fantastisk. Den rute, vi er ud med, det er en rute, der starter på Helgenæs. Den kører lige så stille via kystlinjen op til Trehøje. Og når man når Trehøje, så står man lige deroppe og kigger ud og tænker, at det er da fantastisk det her. Og så vil man lige så stille blive sluset igennem en masse højdemeter op og ned, indtil man når Femmøller og kommer ned igennem den italienske sti. Så vil man krydse bagom ind mod Ebeltoft, op igennem Svampedam. Man vil komme ud igennem nogle store skovarealer. Ende med at løbe ned ad den gamle jernbane ind mod Ebeltoft. Stå op ved den gamle mølle og kigge ud over vandet. Og så vil man ende nede ved kanonerne, nede ved det gamle rådhus. Og til sidst så løber man ind nede på Fregatten Jylland. Den sidste post på fregatten, der kom man løbende ind, og så stemte man ind, og så stoppede tiden. Og så ellers så fik man at vide, over til højre, der er klatterhjelm og sele, og så går jeg over til Sanne derovre, hun skal lede op i masterne. Så klatrer de op i riggen på masterne, og der var sat en torvbro mellem stormasten og formasten, og så klippede de den sidste post deroppe, og så var de færdige. Så havde de ligesom gennemført. Hvis de ikke klippede den post, så kunne de ikke gennemføre løbet. Så det var et par glade løbsarrangører, der på dag 1 kunne sætte sig ned og drikke en velfortjent aftenøl kl. 12, da vi havde klaret de sidste ting der. Så var det til køjs i hængekøjer inde på banjen. Næste dag, søndag morgen kl. 8, der bliver der fyret kanonskud af. Og så ryger løberne ud på det, der hedder en lille prolog. Det er sådan en lille start for at fordele feltet. Så der bliver man lige sendt ud og klippe nogle poster, og så bliver man ellers sendt afsted med nye kort og til en ny rute. Og der ryger man så den modsatte vej rundt, men i nye områder. Blandt andet op og stå op ved en mast meget tidligt om morgenen og stå og kigge ud over Ebeltoft, mens de andre gabene begynder at tænde lyset derhjemme i de små køkkener. Så fortsætter man ind i området. Og sidste dag, der hiver vi dem igennem nogle af de klassiske huller herude, altså Tinghulen og alle de der steder, hvor man, altså der har de rigtig ondt i benene. Så der skal de ned, og der skal de op, og der skal de ned, og der skal de op, og der skal de ned, og der skal de op. Så er I hjemme. 150 meter. Selvfølgelig har vi nogle vindere, der vandt på tid og kom i mål hurtigst, og de er klart de dygtigste, både til at bevæge sig i terrænet ved at løbe, men også til at orientere, og så bare havde total råstyrke. Men så er det også, jeg synes, de største vindere, det er nok det hold, der kom sidst i mål, hvor den ene af løberen, jamen hun græder det øjeblik, hun træder over målstregen. Hun er så stolt af sig selv, at hun har gennemført det løb her. Rigtig mange af dem, de har flyttet en masse grænser i forhold til, hvad det jeg selv kan i forhold til sin egen krop, og hvor langt kan man trække sig. Så
dem, der bare er kommet for at gennemføre. Det er lige så meget dem, jeg laver et løb for, som dem, der bare tonser det ud af og gør det på hurtigst tid. Altså VUMP, det er vores løb VUMP Vinter Ultra Mols Bjerge i 2013. Det blev en succes, og selvfølgelig skal det gentages, og det skal det hver år. Det er første weekend i februar hver år. Og man kan sige, at Vinter Ultra Mols Bjerge i 2014 er allerede ændret på den måde, at vi nu tilbyder 2 klasser. Vi tilbyder den distance, vi havde i år, altså omkring de 70 km. Og så er der nogen, der har sagt, at de gerne vil løbe lidt længere, og det skal de da saftsus med have lov til. Så nu har vi udvidet med 100 km også. Og de får også lidt flere højdemeter, så de kan få ekstra ondt i benene. Og det vil sige, at nu kan vi trække nogle flere til, men vi kan også sige, at dem, der egentlig synes, de ramte det rigtige i år, de kan blive der, hvor de vil. Men vil man gerne ud og bruge lidt ekstra energi, så skal man bare komme og tilmelde sig 100, så skal vi nok gøre dem træt.